etterne er den fede vippe, fordi du kan jo tæt dig som åndssvag. Hold lige på, han er noget at lege bare. Men det er det, der skal få os langt i konkurrencen. Det er jo lidt som at have børn med i svømmehallen. Men skal lige have et spring til? Skal lige have et spring? Og bare sidste spring? Og please, og please. Hvordan ser det ud med... Jeg ved ikke, om vi skulle prøve at... Oliver, jeg gider ikke at stå her og skælde ud, mens folk hører på. Oliver, vi skal op nu. Nu har du jo leget længe nok. Hvad med lidt alvor? Hvad med femmeren? Nej! Jeg fornemmer ligesom det der er lidt det, når vi kommer opad. Ja, det der, vi kommer opad. På min sidste, jeg er sådan noget 15 år, er jeg blevet en rigtig stor tøsdreng. Men det er fucking nøjere at stå op på den der femmer og stå ude på spidsen af den. Det er ikke for børn, altså. Det ser ikke ud af noget, som jeg ser nedefra. Jeg gik ind i den her svømmehal og ville råbe mig verden. Altså, nu tænker jeg, hvis jeg bare kan komme ud uden brækket ryg, så er det i orden.